optage guitar til det her. Guitar. Ikke sådan der? Nej. Fuck, hvor er det godt skrevet egentlig. Den kunne man egentlig godt bruge. Would like to try to give in to all these feelings within. Try to give in to all these feelings within. Sygt. Værsgo. Sådan. Det er sgu da meget fedt. Nu ser jeg, om jeg nogensinde gider udgive det.